Hallo? Er det Gertruds søster? Jeg hedder Benny Lillelund og har Lillelunds Julemuseum sammen med min tvillingbror Brian Lillelund. Vi har dånt alle de her fantastiske rekvisitter, jeg sidder i. I har nok gættet det allerede. Det er julekalender. Olof, jeg står herinde under en mistretæn. Ja, det er bare dejligt. Velkommen her til TV-køkkenet, skulle jeg til at sige. Det her det er som sagt alle de originale rekvisitter fra det julekalender. Så da vi åbnede her for 7 år siden, så sagde jeg til Brian, at vi skal have nogle temaudstillinger. Og især det julekalender må vi skaffe. Orlet, øltønden, spilledåsen, de der fantastiske Norsor-billeder, jeg har. Jeg bygger alle kulisserne op selv og iscenesætter hver en lille krog. Det har taget mig 2,5 måneder at bygge op, og jeg fatter ikke, at jeg sidder i de kulisser i dag. Så får man 10 paller hjemme med kulisser, og så tænker man, åh nej, hvad har man nu kastet sig ud i? Og så er det her, jeg blandt andet skal holde juleaften med min fantastiske mor og bror. Og så lige pludselig så finder man ud af, når jeg skal støbe noget gulv, så får vi en til det. Og så kommer vi ind i noget af mit absolut yndlingsområde, nemlig nisseporten. Den måde, jeg sådan normalt arbejder på, det er simpelthen sådan at kaste det hele ud i et stort rum. Så sætter jeg mig på en, ikke en trækasse, men en eller anden lille skarmel, og så sidder jeg egentlig bare og kigger et par timer. Så er det i scenesættelsen rettet til konceptet, vil jeg sige, og finjuster. Jeg går jo ind og skal genskabe nogle minder, som vi alle sammen kender mere eller mindre. At man nærmest føler, at man sidder og drikker kaffe med Gertrud Sand og Olof Sand. Altså den følelse skulle man gerne have, så sidder det i skabet. Så det skulle gerne være en masse glæde, men i særdeleshed en masse humoristiske øjeblikke, man tænker tilbage til sin egen barndomsjul. Det håber jeg virkelig. Glædelig jul.